Har du nogensinde haft problemer med længden? Rækker energien ikke langt nok? Er der ikke nok kul at stikke den i? Så prøv Gymo for længeledningen. Ja, 5 huller. Ledningen her fås i forskellige farver: pink, grøn, gul og rød. Den fås også i forskellige længder. Det er fantastisk smart. Ser du? Dåsen. Den er på størrelse med mit lav. Og længden af ledningen, jeg ser du, den er længere end min højde. De første 1000, der ringer ind og bestiller en ledning, de får enten en rød eller en pink med gratis. Gå ind på bymo.dk og se alle vores andre produkter. Så må jeg jo se, om der er et produkt, der tilfredsstiller lige præcis dig.